aften. Så skal vi til endnu en udgave af Ud i naturen, præsenteret af mig, Mads Mose fra Skov- og Naturstyrelsens uddannelsesafdeling under Bøgen. Ud i naturen handler i denne her udgave om nogle af de besynderlige væsener, som findes herude. Som I kan se, har jeg plantet mig i en mose. Ja, for at være mere præcis i Vallensbæk Mose, som ligger i Vallensbæk Kommune på Sjælland, så ved de fleste nok, hvor vi er taget hen. Grunden til, at jeg har valgt netop det her sted, er, at det væsen, som vi skal studere, ofte bliver observeret netop her. Ja, nemlig lige derovre, hvor de to stier krydser hinanden, ved vi med sikkerhed, at tilstedeværelsen af en større gruppe vil forekomme, især nu, hvor klokken har placeret 9, og det er søndag morgen. Og specielt søndag morgen er langt de fleste af disse skabninger slet ikke aktive. De sover ofte meget længe, men vi er optimistiske og tror på, at vi får dem at se. Ja, nu kan jeg faktisk høre noget nærme sig, og jeg tror faktisk, det er en af dem. De har en meget karakteristisk lyd. Nu vil jeg gemme mig bag denne flotte fyr og være helt stille. Det er vel nok et flot eksemplar, vi har der. Der var vi nok heldige. Det er tydeligt at se, at det er flokkens leder. Han kommer først, og det gør han for at se, om der skulle være nogle hunder, som kan tage sit harem, før de andre hænder dukker op. Ja, det er jo nok en prægtig alfahan. Og så er der også en helt typisk adfærd for hannerne i denne art. Altså snart de står helt stille, så er det første de gør, det er at bukke sig ned for at tjekke, at deres kønsdele er prangende nok. Hvis nu skulle komme nogle andre hanner og forsøge at tage flokken. Ja, han var tydeligvis ikke tilfreds med sin eget udstråling. Ja, og så er det også helt typisk for denne art, at så snart alfahannen har indtaget et midlertidigt territorium, hvor flokken skal samles for den videre rejse, så vender han sig ud med resten af flokken for at vise, hvor stærk og modig han er. Ja, det er meget spændende det her. Alfahannen har lige udskilt nogle duftspor for at tydeliggøre, at her regerer han. Nu er vi sikkert også snart se ham urinere for at understrege, at det her det er alvor. Det er godt nok spændende det her. Det er meget sjældent, vi får lov til at opvære sådan et ritual. Og ofte vil dem, der står og urinerer, enten gemme sig bag et træ eller en busk. Men denne alfa, han vil åbenbart understrege, at han er den ubestridte leder. Ja, alfa, han er virkelig en mute i dag. Hør! Ja, der kom så med en til. Det så med en hund. Der plejer at komme flere hanner, før hunderne dukker op. Ja, det er sådan, de hilser på hinanden. De puster ud og laver store øjne. Og se lige den adfærd, som den hund udviser der. Det er helt tydeligt at se, at hunde kommer i løbetid. Ja, så snart hun ser alfa, så er det første, hun gør, det er, at hun sætter armen i siden for at vise, at hun er forsvarsløs. Hun styrer brystpartiet frem for at vise, at hun er kønsmål og kan fryde unger. Ja, og alfa, han svarer igen med at vise sine benmuskler frem. Han er nu også en prægtig eksemplar af denne race. Ja, og nu kom der sørme en til. Det sørme også en hund. Ja, sjovt det ikke, så fik de lige hils på en anden alle tre. Ja. Nu gør hun så også til. Han får virkelig travlt, den alfa. Hun gør sig slet ikke til. Det er jo et helt normalt adfærd, når man vil fortælle, at man kan, som vi siger på dansk, kan rende ind i røven. Så vinder man bagdelen til for at fortælle, at man slet ikke er interesseret i, de andre har gang i. Ja. Den attitude vil alfaen slet ikke finde sig i, så han leder straks et pejlingsritual med den hurtigste af hunderne. Ja, hun gør sig sørme også umage. Det varer sikkert ikke længe, før der sker noget her. Ja, og se lige der, også en helt typisk overspringshandling, som hun viser for at fortælle, at hun slet ikke er interesseret i det, de har gang i. Ja, det er godt nok meget interessant, det her. Det vi er vidne til, er indledningen på partens fejlstands. Det varer sikkert ikke længe, før der sker noget her. Vi er godt nok heldige.
Hvad var det? Noget må have forstyrret flokken. Noget må have gjort dem bange. Nu kommer der noget. Det er vist en meget gammel han. De har det med at lægge sig ned i tide og utide. Og ham der, han ser ikke ud til at være i særlig god form. Han kommer nok fra rådhuset. Der er de heller ikke særlig hurtige. Flokken løb, fordi de ikke er interesseret i at have svage individer blandt sig. Ja, han ser godt nok ikke glad ud. Det var sikkert ikke længe for lov til at høre artens karakteristiske klasser. Hov! Vent på mig! Vi er jo en flok! Hvor er vi heldige. Vi skal jo Så følges hørte ad! vi også artens karakteristiske klasser. Og de klager længe. Og med disse toner vil vi så afslutte dagens udgave af Ud i naturen. Tak for i aften.